Jeg har arbejdet sammen med Per siden 2007 i mange forskellige sammenhænge. Jeg har selv været på kursus i det involverende menneske. Jeg har deltaget i lederudviklingsforløb med ledergrupper, jeg har været i. Jeg har gennemført Total Company Days for 140 og også for 400 medarbejdere i de fire nordiske lande. Per er god til at lytte til vores behov, og så er han rigtig god til at komme med overraskelser til, hvordan vi kan dække de behov. Det er sådan så, at alt det, vi har gennemført med Per, det har været uden for vores comfort zone, men det har været en fantastisk oplevelse. I 2013 gennemførte vi en medarbejderundersøgelse, som viste, at vi havde nogle udfordringer inden for performance management, innovation og kommunikation. Vi talte med Per om, hvad vi kunne gøre ved det, og hans forslag var, at vi gennemførte en meget medarbejderinvolverende proces, hvor vi ved hjælp af sociale medier fik en masse input til, hvad vi som virksomhed kunne gøre noget ved og hvordan. Det var en meget stor Total Company Day, hvor vi samlede 400 nordiske medarbejdere i København, gennemførte et fantastisk sjovt og udviklende forløb, som gav ledelsen en masse værdifulde input til, hvad vi kunne gøre ved hvilke problemer.